Er det noget af vores? Nej, det er Argentinsk. Nu skal du ikke få tårer i øjnene, vel? Nej, jeg har briller på. Ja, vi er så tilbage i Bravo Camp herude. Argentinerne, de er her nu. Vi vil lige få lov til at komme ind og kigge lidt og filme lidt rundt herinde. Så vi går lidt rundt og tuder. Vi kom hjem. Tør øjnene nu. Ja. Og så til højre for os, der har vi en jæller med fra en arbejde. Ja, det er Greek Special Forces. Don't say I'm special forces. See, volcano. Yeah, you have the old church here, huh? Fucking hell, that's very old. The church is your Very old. cayu? Yes, very old church. No se iban a remirar solamente todo y So everything is the same? Yes, more or less. Exactly. Yeah, when? It's, ¿Qué año estuvieron? They were here? 80... 89 and 90. 88, 89. En 2008. 8 89. o Pues estaría. Before 25 years. en el 89. 29 years. De los. 25 years. Yeah. Me, but Greek. Este es el niño. Niño. Niño, este es el niño. El niño. El niño. Det er fandme specielt at gå her igen. 25 år efter vi var her. Og deroppe, der kan vi se nogle af OP'erne, der starter. Det er jo deroppe omkring 3.8 lå i sin tid. Den første Bravo, eller den sidste Bravo OP. Og så ligger vores Delta 3.5 lige over bagved. Det skal vi lige se, om vi kan komme op og få noget mere af. Så er vi fandme tilbage, Mikkel. Det er for fedt, ja. Og vi er tæt på at køre galt hele tiden. Så er vi rigtig hjemme. Nu mangler vi bare lige nogle some mouflons. We want some mouflons and some snakes. Det er ikke så galt her. Det kan man godt overleve, hvis man holder ved. Ja, her kører vi ikke med sikkerhedsseler, fordi at, kører man med sikkerhedsseler her, så sidder man fast i bilen, når man ruller rundt ned ad de der 120 meter. Så man tager selen af, så man har chance for at falde ud af bilen. Så er det bare med at hoppe. Og jeg ved, hvad jeg snakker om, for jeg har prøvet det derovre af. One night I came from my post to this one and tried to test it. So I went to the guard's house there. They were sleeping in the house, all of them. The guard was sleeping in the house as well. So I ring the bell to wake them up. And instead of coming out and shout, "Who's there?" they just came out and shoot at me. Fucking bastards. Luckily, I was behind the new house, down. I was 86. Nå, drenge. You promised me a camel 3 years ago. Hey, you were in Norwegian. Der har vi så en græsk OP. Tyrker 76 derovre i toppen. Tyrker 75, så vidt vi husker. Så ligger 3-5 nede i området dernede et eller andet sted. Delta 2-6 ligger lige over på den anden side af bakken der. Græker snot. Fucking A, man. I'm home. Der er 45 grader her, og vi sveder engang. Nu må vi se, om de kommer springende. Nu invaderer vi en græsk OP heroppe. Og det er den OP, hvor Godis han har været på. Ja, kom så. Løbe.
punto adelantito para dirigir. Ja, så står vi heroppe helt usædvanligt på en græskpost. Den har vi kigget op på mange gange, når vi har kørt på det spor dernede. Det var vores patruljespor mellem Delta 1.4 og Delta 2.6. Det kører derover rundt, og så ligger 2.6 dernede. Og kører vi tilbage igen, så kan man skimte tårnet fra Delta 1.4 ned i bunden dernede. Så kører vi videre over. Delta 1.2, den ligger langt derovre. Vi kan se Varosha by derovre, hvor Delta 1.3 ligger. Vi burde faktisk kunne se Delta 1.3 herfra også. Charlie-lejren, den ligger oppe ved den bakke ude i det fjerne, eller det bjerg ude i det fjerne, ned på venstre side, og så ned i sadlen om bagved. Man kan lige spotte Delta 1.1 nu, helt ude i horisonten. Så lå lejren om bagved der. Det er fandme vildt, det her. Super vildt. Og Bibsen og Mikkelsen, de kom på fodpatruljer igen. Og vi sveder som svin. Der er sikkert mineret her, men det er vi vant til. Bare kan du lugte det, Bibi? Prøv at lugte. Lugten af varme og græn. Ja, det er her. Vi bliver fuldstændig fucking nostalgiske af det her, vi gør. Er det galt, vi bliver nostalgiske? Her var vi i krig. Krig. Vi hygger os, men det var sgu krig. Det var det i hvert fald for dem deroppe, og for dem over på den anden side derovre. Gudis har lige fortalt, at han har aflevet den OP derovre med en maskingeværred herovre fra i 86. Så det var nogle banditter, og vores opgave det var så at holde dem adskilt. Og det gjorde vi så godt vi kunne. Var der for meget bøvl, så fik de en karton Prins, så kørte det igen. Og her har vi en græsk og OP, og det ligner sgu meget det vi boede i. Lidt pænere måske. Se, de har vækstcenter også dernede, og de hygger os ligesom os. Der er 4 på sådan en OP her. 2 der er piger et halvt år, og så er det næste halvår, der er de 2 nye piger. Så får de en paryk på, så går den vilde jagt herovre.